Og for... så var det den der, så vi har lavet lidt svare. Jeg skulle lave den der, så kan jeg... Okay. Prøv at lade den her. Ser det godt? Jeg er slet ikke øm endnu. Jeg skal gøre sådan her for at gå godt. Det kan måske have noget at gøre med, at din nødder hæver op i mental kældstøk. Ja, så lad være. Jeg så den faktisk godt. Så hvad er det så noget for noget papir, du laver? Jeg kan bare huske, at jeg har fint lidt med det. Må jeg forstyrre dig? Ja. Hvad er det? Jamen, det var et forslag til, at måske jeg lave et nyt. Nå, jeg tænkte lige, hvad fanden er det? Jamen, det synes jeg er helt vildt fedt. Nå, det synes du er helt vildt fedt, det der. Synes du ikke det? Det var ikke det, jeg spurgte om. Jamen, jeg kan bare... Jeg synes, du synes, det er fint. Men grunden til, at du har dannet væk sådan noget, der er, fordi folk ved, hvorfor der er dannet væk sådan noget. Jo, det er rigtigt. Se, det var godt, du lige kunne sætte din tjek på plads der, tak. Det er nemlig rigtigt. Hvorfor jeg stadigvæk har det her kort? Det er fordi, at jeg har... Så når det her florerer ude i byen, så ved de, det er mig. Begynder jeg på det her, så kan man ikke se det mig. Ja, men lige når jeg ser det, så var det et rigtig godt alternativ. Ikke tager mig, jeg sidder bare og filmer. Jeg tror, som professionel, jeg ved, at jeg lige så dårlig, man er zoomet. Jeg ser lige så professionel. Ja, men altså... Jeg har det faktisk alle de fejl, der er i kraven. Er mit? Ja. Okay. Man kører ikke med så mange farver, men prøver at bruge det på kuglen, som jeg sagde. Nej. Ja. Nu. Ej, hvor flot øjne. De er blevet ligesom mine. De skifter farve. Ja, der er nogen, der skal gøre det. Læg dem rundt omkring. Jamen, det er ikke så nemt. Jeg har været her i 10 år. Ja, det er ikke så nemt. Og få tingene ud med den der selv gør det. Spændende. Men det er, fordi du siger, at det har noget med gratis og professionel og alt noget, ikke? Vi skal alle køre. Nej. Det er jo som jeg har gjort.